De damer over de her, hjertelig velkommen til. Mit navn er IK Mellepop, og det her er dagens show. Nogle af jer derude har sikkert aldrig nogensinde set det her show før, og tænker, hvad er dog det her dagens show? Fordi det lyder virkelig, virkelig, virkelig fantastisk, og IK Mellepop er vært. Så hvorfor har jeg ikke hørt om det, og hvad er det? Det er simpelthen et show, som jeg har udviklet, som kombinerer alt det bedste, alt det, der mangler på YouTube. Der mangler nyheder, der mangler underholdning, og der mangler mere IK Mellepop. For at være fuldstændig sikker på, at dagens show kan leve op til alle forventningerne, så har jeg nøje udvalgt 5 kategorier, eller også er det 4, jeg er ikke sikker. Men der er i hvert fald nogle kategorier i dagens show, som vi skal igennem hver gang. Og den første, det er altid dagens shot. I dag starter vi ud med en citron for lige at spice tingene lidt i og få dem skudt lidt i gang. Det her, det er nemlig også jeres show. I kan skrive nedenunder, hvad for en shot, hvad for en lærestreg og nogle hel masse andre ting, som jeg nok skal nævne til allersidst. Men allerførst, bonjour. Næste punkt på dagsordenen er, at der altid er en gæst med. Og lad mig stolt præsentere dagens gæst. Hey, dagens gæst er Slim Timmen. Velkommen til. Hallo. Farvel, Slim. Det var dagens gæst Tim. Han kommer til at se mere til senere i programmet. Men allerførst, så skal vi have dagens nyheder. Og velkommen til nyhederne. Den første nyhed i dag er meget lokal. Det er nemlig noget, der er sket lige præcis her i Viborg, hvor jeg bor. Og de har simpelthen konstateret, at drikkevandet er farligt. Og derfor så skal man ikke drikke af vandhanen her i Viborg. Og det er selvfølgelig ikke så godt. Man kan sige, at jeg havde ikke regnet med det. Novo Plego skulle have lagt sag an imod Benny One for at have stjålet deres slik-ID. Og jeg elsker slik-challenge. Og det er egentlig derfor, du ved, nu har Majantan lavet det så lang tid, og vi følte bare, at nu skulle der laves noget nyt. Senere blev det så bekræftet, da vi ser Novo Plego herinde på Alberts Instagram, at Anton og Tony faktisk har fundet sammen som Novo Plego igen. For jeg tror, at måske de vil vende tilbage til deres gamle kanal. Det virker i hvert fald sådan. Yes, vi skal i gang igen, og det er Novo Plego. Novo Plego er det nye. Den næste nyhed på dagsordenen er en artikel, som er blevet offentliggjort inde på nyhederne.tv2.dk. Og de skriver simpelthen, her er en liste over de mest og de mindst stressende job. Nummer 1, læger. 2, passagerservice medarbejdere. Så er der socialrådgiver, gymnasielærer, undervisere og forskere ved universiteter. Det er sjovt, at det ikke er folkeskolelærer, men det er faktisk gymnasielærer, som har mest stress, eller i hvert fald mere stress. Og det mindst stressende job har vi nedenunder her, og det er jord- og betonarbejder. Gex. Så er der lastbilchauffør, så er der bus, taxichauffør og lokomotivfører. Det giver ikke nogen mening, at det er det mindst stressende. Mindst stressende at være buschauffør og taxichauffør, så buschauffør inden midten af København må da være mere stresset end passagerservice medarbejdere. Nej, passagerservice medarbejdere, det må være sådan en DSB-fyr. Ah, nu giver det hele mening. Det var alt for dagens nyheder, IQ. Tilbage til dig. Tusind tak skal du have, IQ. Jeg tager den herfra. Nu er det blevet tid til det næste punkt på dagsordenen i dagens show, og det er nemlig hvad, X? Dagens lærerstreg! Juhu! Det er nemlig fordi, at jeg synes ikke altid, det er lige relevant, det der bliver lært i de unge skoler i Danmark. Så jeg tænker, at i stedet for at få at gå i skole, så kunne de bare begynde at se det her show hver gang. For vi har nemlig Alex med, og Alex, han er simpelthen, er det 3 gange millionær? Han har vundet, hvem er millionær? 3 gange? Ja, 3 gange, det stemmer. Hjemme med ham selv. Så til næste gang, der vil jeg have, at I skriver nedenunder 3 spørgsmål til Alex. Fordi hvis Alex han svarer rigtigt på alle 3 spørgsmål, så får han kage. Hvis han ikke gør, så får han også kage, men så får han i hovedet. I dag der jeg har fundet på 3 spørgsmål til ham. Og Alex, er du klar til dem? Det er jeg. Godt, Alex. Velkommen i varme stol. Tak for det. Tak for det. Godt, Alex. Kan du beskrive relativitetsteorien? Relativitetsteorien, det er noget om rummet. Noget om rummet, ja. At det hele er samlet. Mhm. Og det er Albert Einstein, der simpelthen har lavet den teori. Fedt. Godt gået, Alex. Alex svarede rigtigt på det rigtige spørgsmål. Det er E-L-I-M-C Janden. Albert Einstein. Hvad er det til teorien? 1982. Hvad cirka deromkring? Da der var krig i Korea. Hey, der kendte du godt, Alex. Kim Larsen. Sådan der. Kim Larsen, det giver desværre ingen point. Vi skal have noget latin. Vi skal have noget sprog, nemlig. Vi skal have noget latin, ja. Kan du nævne 3 dyr på latin? Vulpes, vulpes, er rev. Vulpes, vulpes, er en rev. Lupus, lupus, hund. Kom så, Alex. Lige den sidste. Jeg ved, du har den. Og armadillo. Armadillo! Hey! Yeah! Sådan, Alex. Fedt! Jamen, Alex har sådan set allerede svaret rigtigt på 2 ud af 3 spørgsmål, så derfor behøver vi ikke at tage et yderligere. Alex, du får kage, og ved du hvad? Jeg har simpelthen købt noget kage til dig. Det lyder lækkert. Er der noget, du specificerer dig indenfor, hvis du har et eller andet bestemt emne, som du tænker? Film er jeg rigtig god indenfor. Dyreverden. Og sådan generelt almen viden. Værsgo, Alex. Åh, tak for det. Tillykke med det, Alex. Tak for det. Det var Alex.
Husk at skrive nogle svære spørgsmål til ham næste gang, fordi at det er nemlig sådan, at hvis Alex han ikke svarer rigtigt, så får han simpelthen kagen i hovedet. Altså han skal lave et aftryk af sit hoved i Los Kage. Vi skal videre i dagens show, og det er blevet tid til dagens fusion. Til dem derude, der ikke endnu har fundet ud af, hvad dagens fusion er, så er det simpelthen, hvor vi prøver at give nogle tips og tricks til hverdagen herinde for dagens show, fordi vi tænker, at hverdagen godt kunne blive lidt nemmere med nogle lifehacks. Så vi prøver simpelthen at lave en fusion af forskellige ting, som verden aldrig har set magen til før. Og i dag, der skal vi simpelthen finde et tips og en tricks til morgenmaden. Og derfor, så lad os få the wacky box of tricks op. Det er blevet tid til, at vi skal finde ud af, hvad dagens fusion det er. Og kategorien er morgenmad. Tim, hvad siger du til det? Jeg vidste jo ikke, at jeg skulle være tester. Vi skal simpelthen se at få spist, og se om det er bedre med cola, scoop, saftevand i sin cornflakes om morgenen i stedet for vand. Så du skal også spise. Ja ja, vi spiser begge to. Så sidder vi her og spiser vores morgenmad sammen. Det kan være, at I derhjemme sidder ved at spise jeres morgenmad lige nu, og vi sidder her ved at spise vores morgenmad. Så lad os se, hvordan... Det ser godt nok giftigt ud, hva'? Ja, det gør det faktisk. Sådan der. Og jeg vil lige hilse her på nippet og give en rigtig lifehack også, som jeg selv har fundet på. Og det er faktisk, i stedet for det her saftevand, så put kakaopulver i sin mælk. Så bliver det fantastisk. Men i hvert fald, Tim, skal vi prøve? Wow, shit. Det dufter meget stærkt. Det er godt nok strong. Det er godt nok meget strong. Okay? Mm. Jeg kan ikke smage grønt. Nej, faktisk ikke. Jeg vil sige, hvis du virkelig, virkelig skal have krudt i røven og være klar til skolen, og det er nok lige noget for dig. For hold da op. Jeg hedder med noget, der sparker røv. Men imens vi sidder her og tykker af, så synes jeg, at vi skal stille over til min sekretær IQ. Fordi han laver nemlig altid det sidste punkt på dagsordenen her i dagens show. Og det er selvfølgelig, hvor vi ringer ind og melder os syg. Så over til IQ. Det er blevet tid at ringe ind til Bilka og melde os syge, fordi jeg kan altså ikke komme i dag. Jeg tror, jeg kommer til at sove over mig. Jeg har skrevet sygemelding Bilka Viborg. Så ringer vi ind og hører, om de har det fint derinde. Tryk 2, hvis du har købt en app Bilka.dk eller på tablet i et varehus. Top 3, hvis du har afleveret en vare til Revolution 5 for personlig betjening. Især personlig betjening. Der er mere end 10 i køen. Tryk 6 på parfume og rengøring. Vi ringer til parfume- og rengøringsafdelingen. Nu har jeg hørt alt ventemusikken færdig. Det kommer sgu ikke til at ske. Butikken nærmest dig er... Fedt. Vi gør opmærksom på, at samtaler kan blive optaget til træningsformål. Tak. For at aflaste butikken, stilles du nu videre til Jysk Kundeservice. Alle vores medarbejdere er optaget. Vent venligst. Du er nummer 3 i køen. Hej. Jeg skal på toilet, mand. Pengen er trukket ved pakkens forsendelse og fakturen er din kvittering. Fakturen skal derfor ikke betales. Nå. Du er nummer 2. I weekenden annoncerer vi med tilbud på Jonstrup Stole. Vi beklager. Du er nummer 1 i køen. Yes. Velkommen til Jysk Kundeservice. Du taler med Zainab. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Hej Zainab. Prøv at høre. Nu skal du høre. Jeg har lidt et mærkeligt problem, som jeg faktisk ikke engang ved, om du vil kunne hjælpe mig med. Men det er fordi, jeg startede med at arbejde i Jysk i Viborg her for 3 dage siden. Og, og jeg har brug for at lave en sygemelding. Men jeg kan ikke finde andre numre end det her med dig. Så jeg tænkte på, om du kunne hjælpe mig med det. Om du eventuelt kunne give en besked videre til dem derinde og sige, at jeg ikke kommer i dag. Eller give mig et nummer måske. Altså godt stille om til dem, hvis der. Ja, fordi altså, jeg prøvede at ringe op til den direkte i Viborg, men så fik jeg åbenbart... Så fik jeg mig fat i dig, jeg går ud fra. Ja, det er fordi, vi tager jo kalden derinde fra, så det ender ude ved os. Men det er sådan, at de rigtig kan stille om til butikken, selve telefonen, okay. Telefon, så du kan kontakte dem.
Så hvis du bare hænger på, så skal du lige selv snakke med dem, hvis der er en god sygemelding. Ved du hvad, tusind tak. Jeg kan lige hænge på sammen med dig, hvis de ikke tager den, så kan vi bare lige skrive sammen, hvis der. Jamen, ja, men kan du ikke... jamen, hvis du bare stiller mig videre til dem, så tror du så ikke, jeg får fat i dem derinde i butikken? Jo, det mener jeg. Jeg kan bare hænge på, indtil du får fat i dem, hvis der. Okay, fedt. Tusind tak. Det var så lidt. Hej hej. Hej hej. She was a good woman, man. She's gonna help a brother out. She's... Hallo? Ja, det tog ikke lige telefonen. Jeg prøver lige igen. Ja, prøv lige igen. Hallo? Hallo? Hej. Hej, det er Alexander. Hvad det hedder? Jeg ringer egentlig bare for at sige... jeg ved godt, at det måske er lidt sent at gøre på nuværende tidspunkt, men jeg kommer ikke forbi i dag alligevel. Selvom jeg lovede det i går, at jeg ville tage den vagt der. Vagt? Ja, vagten i dag. Jeg skulle faktisk have været der for 2 timer siden, men jeg skulle komme til at sove over mig, så jeg kommer ikke i dag til den vagt, jeg skulle have haft. Jeg skal lige høre, hvad det er, jeg ved ikke lige 100% hvem du er. Hvad er du er i Jysk igennem i Viborg? I Viborg? Nå, Ja, det er Jysk Viborg. Nej, men prøv at høre, jeg må være blevet slugt af systemet. Det er slet ikke her, jeg skal hen. Det er ikke lige... hvad butik skal du snakke med? Jamen, det er faktisk i Kalundborg. Så det er... I Kalundborg? Ja, så jeg skal lige... Ja, det er ikke lige helt den rigtige butik. ej, for fanden. Prøv at høre, det må du super meget undskylde, og så have en god dag. Nej, prøv at ringe til kundeservice, og så kan de stille dig igennem til dem. Ah, men ved du hvad, hvor er du sød. Tusind tak. Prøv at høre, det er tidligere om morgenen. Jeg ved ikke, hvad lige der skete der. Jeg finder ud af det. Tak for hjælpen og undskyld, jeg forstyrrer. Det er i orden. Velbekomme. Det gør slet ikke noget. God dag til dig. Tak og lige måde. Tak. Hej. Hej. Hun var altså sød. Jeg kan ikke huske, hvad hun hed inden fra Jysk i Viborg. Men tusind tak. Det er den bedste sygemelding, jeg har haft længe. Med det, så vil jeg da i dag afslutte dagens show. Jeg håber, I har nydt det. Jeg håber, at det her det er noget, I kan lide, fordi jeg vil gerne lave det. Jeg synes, det er en god måde at få alle mulige forskellige ting ud på. Både nyheder, og som sagt, vi kan lave lidt sjov med alle mulige ting, der sker i tiden. Vi kan snakke om udfordringer, vi kan lave det hele. Vi kan lave alting i det her show. Det kan også udvide sig, og I kan skrive ind med alle de ting, I vil have med, og bla bla bla. Jeg kan få spændende gæster med. Så jeg håber, I synes, det er grineren, og så laver vi selvfølgelig de samme ting igen næste gang. Husk at smide liket, og så... ses vi bare. I kan også skrive, hvem jeg skal ringe til næste gang, faktisk. Gør lige det. Der er mange ting at skrive. Jeg skriver en liste over ting, I kan svare på nede i beskrivelsen. Så tjek den ud, subscribe, abonner, tryk på knappen. Hed whoopie. Mit navn er Iko Mette Pop. Og nu skal jeg faktisk op og sove, fordi klokken den er... Okay, den er godt nok 10. Den er godt nok 11:15. Jeg finder ud af det. Men i hvert fald, vi er sygemeldt, så vi har dagen fri.